tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. I dag kommer vi til at være ude i stalden, og det gør vi de næste 3 dage. Så vi skal derud om en halv times tid. Så let's go! Godt, nu har jeg lige pakket alt mit mad, alt mit udstyr, hvis du forstår. Sådan ekstra tøj og æbler til hestene og alt muligt. Okay, jeg har alt det her, fordi jeg skal måske ud og ride i dag, så jeg har bare lige alt mit ridetøj med, så jeg kan lægge det på min hylde. Og der er noget mere. Så er vi på vej, og jeg prøver at få finde lidt mere nu. Lige nu er jeg i gang med at give tilskud til krybberne. Jeg har besluttet, at jeg simpelthen ikke kan filme så meget, så nu får jeg bare clips. Ja, det er rigtigt. I'll be with you every step of the way. You are my sunshine, my only light. You make my world a better place. I'll hold you close and never let